Oj, det har mig. Jeg skal lige prøve at huse dig på. Jeg knappede så meget om at få Spotty ud, og nu går han selv ud. Se. Han er så meget værd. Han er så meget værd. Nu kan han gå med Spotty. Ja, det her det er Spotty. Det her det er Spotty. Ja, det her det er Spotty. Gå, han søger om. Det må de nemlig ikke være. Det her er Gud. Og det her det er Spotty. Og jeg stod ind i natten. Ej, hvad er det her? Nå. Det er den har optaget i 2 minutter.